Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jonas Brix Damborg, på mandag gælder det første kamp efter genstarten af 3F Superligaen. Hvor meget glæder du dig til at komme i kamp igen? Nej, jeg glæder mig selvfølgelig sindssygt meget. Vi har set frem for det her længe, også gået med sådan en vished, om vi vidste ikke helt, om vi ville komme i gang. Så dengang vi fik beskeden om, at det blev genstartet, så har vi jo set frem til at komme til at spille om point igen, så det bliver super fedt. Og det er jo et lokalopgør mod Randers FC. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, når man sådan siger det på den måde, som du gør det, så lyder det jo som om, at det bliver en intens kamp og sådan nogle ting, men lige i den her situation, så tror jeg egentlig, det havde været ligegyldigt, hvilken modstander det havde været, fordi alle hungrer efter at komme ud og spille, så det bliver intens lige meget hvad, også selvom der ikke er tilskuere på lægterne, selvom det måske har gjort det endnu bedre og mere intenst. Altså, nu har Randers været i kamp, så de har jo været, de er jo lidt mere vant til, hvordan det er foregået under de her andre vilkår, som der er. Men det tror jeg helt sikkert også, at vi er forberedt på, når det er, at vi kommer i gang. Vi glæder os helt vildt. Du er inde på det her med, at det bliver en kamp uden tilskuere. Og vi nåede jo at spille en kamp uden tilskuere mod Esbjerg. Hvordan er det at rende rundt derinde uden tilskuere på lægterne? Det er selvfølgelig specielt. Det er der ikke nogen tvivl om. Hele branchen her, den hungrer jo efter at få tilskuere på lægterne. Så det er klart, at det er et stort minus, når der ikke er nogen. Men jeg synes også, at vi så i kampen mod Esbjerg her, at kampen havde den nerve. Selvfølgelig var det også en vigtig kamp for begge hold. Det, der sådan var endnu mest specielt for mig, det var dengang, at vi scorede, så var det sgu sådan lidt, det var lidt lunken, at man ikke havde nogen, man kunne juble med, og man hørte det her skrål om, at vi havde kommet foran. Sidst vi spillede mod Randers, den endte 2-2 her på DS Arena. Vi har spillet rigtig mange uafgjort i den her sæson. Hvad skal der til for at forvente nogle af dem til sejr? Jamen, det gyldne svar, det er jo lige de små marginaler. Og så skal vi måske også være endnu mere ivrige efter at gå efter sejren, og så tro på, at der ligger point, altså 3 point foran, og så venter. For det er klart, de her 1-pointskampe, de rykker ikke så meget i tabellen. Og det er noget, som vi rigtig gerne vil have omvalgt til 3 point. Tak for det, Jonas. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Moto, eller det klassiske FDB Design. Udsalg lige nu hos ID Møbler Max Jessen Terndrup.